Hej venner, og velkommen til vlog nummer 2 fra mit LA-trip. Nummer 1 skulle meget gerne have været op nogle dage på nuværende tidspunkt, så den håber jeg, I har set. Lige nu så er Camilla og jeg, vi er taget lidt ud af LA, og vi står nu i, hvad hun har beskrevet som wine and golf country. Vi er ude et sted, der hedder Stonehouse, og vi skal smage noget vin, og vi skal have noget charcuterie, og vi er excited. Så vi har dresset lidt op i dag i nogle cute, flowy dresses, og ja, nu tror jeg bare, vi er klar til at nyde livet. Det er mandag, og vi har begge to ferie, så vi skal bare... Altså, der er ikke grænser for, hvor lækkert det skal være i dag, okay? Så har vi fået vores mad, og vi har bestilt et charcuterie-bord med 3 forskellige slags oste og 4 forskellige slags skinke og salami. Så er der crostini til, vi får også et glas lokal kalifornisk chardonnay. Alt er godt. Cheers, girl. Cheers. Westlake, som er en stor sø. Er den kunstig? Ja. Ja, den er kunstig. Men det er sådan et område, hvor de har... det er ret velhavende, som I kan se, så der er mange store huse. Men de er også kendt for en bådklub. Så vi skulle lige ned og kigge lidt på bådene. Og så tror jeg, vi går lidt en tur rundt. Vi har fået os en kold drink hver især, fordi det er møg varmt. Det er 35 grader lige nu. Så det er voldsomt. Men i det mindste så er det overskyet. Det betyder, at det ikke er så slemt at gå rundt udenfor, men nu skal vi i hvert fald bare lige ud og nyde det fint her. Jeg synes, det er meget sjovt at komme lidt ud for byen og se, hvordan folk de vil bo sådan lidt mere ud på det, man må kalde landet her. Very cute, very suburban. Det er aften nu, og vi er taget til Little Tokyo, fordi vi skal have noget aftensmad. Og vi havde begge to lyst til japansk, så vi har fundet en izakaya, hvor de har alt muligt blandet. Og jeg var meget i humør til japansk, der ikke var sushi og ikke var ramen. Jeg havde lyst til noget... Sådan noget, der er lidt sværere at få fat i Skandinavien, men her har de jo et stort japansk mindretal, så der vil selvfølgelig være noget mere autentisk mad, så det er lige præcis det, vi skal have i dag. Vi er gået ind i det her sådan halvsketchy, meget tomme center. Prøv lige at se. What in the world is this? Men altså, der ligger mega mange restauranter her, og vi skal ind på den her. Spændende! Vi har bestilt rigtig mange forskellige retter, men vi startede med en lakse sashimi. Oh, som første gang i mit liv har jeg prøvet plum wine. Min veninde Ginny fra hjemme fra Stockholm, hun siger, at det er en af de eneste alkoholiske drikke, hun drikker. Og da jeg så den på menuen, så blev jeg nødt til at prøve den. Den er vældig sød, så jeg vil nok klassificere den som dessertvin. Men vores tjener siger, at man kan drikke den når som helst. Næste ombæring er takoyaki, som er forestiller blæksprutte. I dej. Sverigesk dej. Det ligner vitterligt æbleskiver, ikke? Det er det ikke. Det er ikke en sød dej. Og så er den toppet med mayo. Det smager røv godt. Toppet med mayo. Og så bonitoflære, det er dem, der sådan danser en lille smule. Og så har vi også bestilt noget kimchi, fordi jeg tænkte, vi har brug for nogle grøntsager til. Til alt det her kød. Næste ombæring er agedashi tofu. En af mine yndlingsretter. Vi har bestilt en yakitori, som er grillspyd. Vi har bestilt en classic, som bare med kyllingelår og forsløg. Og så har vi bestilt oksetunge, og den ligger og ser rigtig juicy ud. Next up har vi bestilt det, de kalder custard egg. Det er af for satan. For det første er den rigtig varm. For det andet så er det sådan en steam, hvad hedder det, dampet æg. Og så er det toppet med uni, som er søpindsvin. Og det er en af livets helt store glæder. Hvis man ikke har prøvet søpindsvin, honey, you're missing out on life. Men jeg elsker den her type æg, fordi det er som regel rørt med dashi og sådan en god, dyb fond af en art, som bare får det til at smage kamp godt. Jeg står lige hernede i centret igen efter at have spist. Det var rigtig dejligt, men prøv lige at se, hvor fucking hjemsøgt det her ser ud. Der er lige en lampe, der blinker derop, en rulletrap, der ikke virker, og er 100% abandoned. Ja, lad os smutte, inden der er nogen, der begynder at kidnappe os og shit, ikke?
taget noget vin med ned i deres lille fælleslokale, hvor der også er billiard, og jeg elsker at spille billiard. Milla elsker at spille billiard. Det gjorde vi sygt meget på uni. Yeah. Så vi genlever lige vores unidag her med en omgang pool og lidt wine. It's gonna be fun. Nu er vi i gang i de helt store LA vibes. Vi står på Santa Monica lige nu. Åh, hvor er her smukt nede ved vandet. Luften er lidt friskere. Man kan mærke salt i luften. Det er lidt køligere. Det er væsentligt køligere end hjemme i Pasadena. Der er kæmpe meget forskel på temperaturen fra bare man kører lidt ind i landet versus kysten her, hvilket er ret interessant. Men vi skal ud og gå lidt og se på den smukke udsigt. Så skal vi have noget at spise. Og så har vi koncert med Christoffer i aften. Dagen i dag har egentlig bare stået på vores morgenkaffe. Og så har jeg filmet og redigeret video, så jeg har været produktiv. Have lidt tidlig aftensmad gør ud fra det er. Vi sidder på sådan en strandbar-ish. Det er i hvert fald en rigtig dejlig restaurant, som Camilla har anbefalet. Hun siger, hun har været her et par gange. Og vi sidder i Santa Monica, så I kan se den skønne havudsigt i baggrunden. Så vi skal lige nå at spise, inden vi begynder at begive os over til koncerten. Det tager jo lidt tid at komme mellem bydelene her på grund af trafikken. Men jeg er ekstremt spændt på min mad nu her. Jeg har bestilt en pasta med squid ink og krabbe, og det lyder mega godt. Nu er vores mad kommet, og det er ikke sådan skide fotogens. Det ligner orme. Men det er fordi, det er farvet med blæksprutte blæk. Men forhåbentlig så smager det godt, og så får vi et glas sparkling rosé, og jeg har faktisk også bestilt et glas orangevin. Jeg er en simpel kvinde. Når jeg ser orangevin, så skal jeg bestille. Men det dufter i hvert fald mega godt. Aftens venue og står i kø i den smukke solnedgang. Vi er i Beverly Hills lige nu, og det var rigtig fint at køre igennem sådan de super dyre områder og kigge på nogle af de smukke huse. Men ja, som sagt, så er det Beverly Hills. Koncerten foregår i aften. Very excited. Altanen endnu en gang. Det er, hvad er det nu, onsdag aften, eller onsdag sen eftermiddag, og Camilla og jeg, vi er ved at køre os klar til middag. Vi skal ind til Little Tokyo igen og have japansk igen, men på en anden izakaya i aften. Den skulle være en lille smule mere upscale, så vi har dresset lidt op. Jeg har en masse af de nye produkter på, jeg har vist i mit seneste haul. Øjenskygge, foundation, blush, læbeprodukt, highlighter, det hele. Jeg havde bare lyst til at lege lidt med makeup, så det har jeg stået og hygget mig med. Hun er færdig med makeupen lige om et øjeblik, og så skal vi have næsen ind mod Little Tokyo, og jeg er sygt excited, fordi det her mad ser så godt ud. When you feel like it's over, and nothing else matters. I know you feel so divided, pick yourself up again, and you better start walk, girl. Open up your step, be here, talk, girl. You have come too far to give it up now, even though it seems there's no way out. Jeg havde en sindssygt sjov aften i Little Tokyo i går, men det blev godt nok også sent. Efter middagen så tog vi ud
på den restaurant, vi var på for et par dage siden. Fordi, ærligt, vi ville gerne have rabat på parkeringen, så vi tænkte, vi skal bare lige ind og have et hurtigt glas vin, og så får vi validate parking, og så skulle vi hjem igen. Og så ender vi med at falde i snak med tre gutter, som sidder på bordet bag os, som de er alle sammen japanere, som bor her. Og så fik vi bare den rigtig autentiske japanske druk-aften. Så vi ender med sake shots, vi ender med alle mulige mærkelige drinks, karaoke. Så det blev lige lidt senere, end vi havde regnet med, men det var sindssygt hyggeligt. Og vi var ikke sådan forfærdeligt sent hjemme. Jeg tror, vi var hjemme omkring kl. 12, så vi har stadig sådan fået god med søvn. Men i hvert fald så trængte vi lige til lidt at styrkes på, så jeg har fået mig en oat milk matcha latte. Og så min cola til lige at vende tilbage, ikke? Åh, klassikeren efterhånden for os. Vi sidder og spiser frokost ude på altanen, og vejret er helt perfekt. Det er ikke for varmt i dag, men det er stadig smukt og solrigt. LA. Camilla og jeg, vi har været op tidligt i dag. Efter 10 timer søvn, vi gik i seng klokken 10 op klokken 8. Det var helt perfekt, så vi begge to meget veludhvilet og i meget godt humør i dag. Og lige nu, så står vi oppe i bjergene. I am out of breath, fordi en af mine to-dos her i LA, det var, at jeg ville sygt gerne ud og hike i bjergene. Så Camilla har taget mig med op til et virkelig hyggeligt område, hvor vi er ude og gå en lille tur. Og det er ret stejlt her, fordi ja, vi er jo selvfølgelig i bjergene. Men jeg håber på nogle skønne udsigter senere. Det er lidt overskyet lige nu. Så forhåbentlig så klarer det op. Men it's already doing what it's supposed to. Your girl is out of breath. Så det skal nok blive en god og aktiv dag. Og det burde det også være, fordi vi skal have dimsum i aften. Så vi skal have rigtig meget mad. Og derfor så kræver det, at vi... Ja, jeg kunne godt spare lidt appetit op gennem noget motion. Så sidder vi her på toppen under nogle rigtig hyggelige højspændingsledninger, men det er peaken af vores hike. Og lige pludselig, så hører vi skud. Kigger herover. Jeg tror, det er lidt svært at se, men der er så danger firing range. Det er sådan en shooting area, og så er der bare fucking skud. Altså, velkommen til USA. Nu er vi lige ude og gå på vej hen til en park efter vores lille hike. Og vi er endt ude i rigtig suburban Pasadena. Der er nogle ret store huse her omkring. Og det er bare, ja, det er faktisk et rigtig hyggeligt område. Real cute. Så vi går og holder lidt øje. Og sådan kæmpe, hvad kalder man det? Vi har fået glos oppe til morgen nu. Puha, jeg ser en lille smule svedig ud. Og det er jo også, vi lige kommer tilbage fra at have været i fitness. Jeg har løbet og roet og trænet arme, og så har jeg strukket ud. Så det har været en dejlig, aktiv dag. Camilla, hun er stadig i fitness, træner lidt videre. Hun er med en personlig træner, så jeg skynder mig hjem før hende og går i bad, så jeg kan være klar til, at vi skal ud og spise, fordi jeg skal vaske hår, så det tager mig lidt tid i dag. Så har vi gjort os klar til, at vi skal ud og spise, og jeg vil lige vise jer mit outfit. Jeg har den her top på, som jeg har brugt i flere år. Den er fra Zara, tror jeg. Jeg er ret sikker på, at det kan også være noget for H&M. I hvert fald en gammel sag. Den er sådan asymmetrisk, og så har jeg bundet en sløjfe her i livet, og så har den lidt et peplumskørt. Så har jeg sådan nogle skønne, skønne hørbukser på. De her fra et mærke, der hedder Avoda Studio. De er ret højtallede, som I kan se. Og sådan forholdsvis loose fit. Jeg købte også toppen, der matchede til. Og jeg synes bare, at de er ret skønne. Jeg elsker at gå i høre. På footerne, der har jeg mine Chanel-sandaler. Dem her bruger jeg rigtig, rigtig sjældent. Især fordi det altid er sådan lidt vådt og lidt for koldt i Stockholm. Så nu tænkte jeg, ej, finally har jeg en chance for at have dem på. Så dem har jeg taget på i aften. Så for mig et rimelig casual, men stadig put together outfit for dinner.
Hvor er vi på vej hen? Vi er på vej i The Cellar, som er en super hyggelig vinbar. Jeg glæder mig. Milla siger, det er sådan lidt speakeasy-agtigt, at man skal ned med en elevator og det hele. Mm, fun. Godt, man lige kan nå at lave et hurtigt fit check, inden man skal af igen. Ja. Ah. Well, pretty. Så er vi kommet ind på den her monster cute vinbar, som Milla har anbefalet. Det er åbenbart hendes go-to date sted. Og vi har bestilt en flaske sparkling rosé, der er klavermusik og en kæmpe vibe. Oh my gosh, hvor er det flot, hva'? Iconic, men Air One er lige åbnet i Pasadena, så Camilla og jeg, vi har været nede og tjekke det ud. Der er sådan en åbningsfest de her dage, så der var DJ og alt muligt. Og er der sindssygt med mennesker, men lidt ligesom highlightet i sidste vlog helt klart var Whole Foods. Så highlightet den her vlog Air One. Alt med mad. Jeg har købt mig deres iconic ting, primært fordi min lille søster Victoria gerne ville have, at jeg skulle prøve at smage det. Så jeg har købt en smoothie her. Det er deres Hailey Bieber smoothie. Den smager jo bare af jordbæris. Ja, jordbæris, jeg synes egentlig ikke den er overdrevet sød, hvilket er en kæmpe positiv overraskelse for mig. Den smager ikke dårligt. Til gengæld er den dyr. $18 for en smoothie. Men, you know. Mm. Fun to try. Den smager faktisk sindssygt godt. Den smager af, ja, en jordbær-smoothie. Vi købte også lidt andre ting. Jeg købte et matcha proteinpulver, fordi jeg synes, det kan være svært at få protein nok i hverdagen. Og jeg havde set, jeg elsker matcha, og jeg havde hørt, at man kunne få matcha proteinpulver her. Så det skulle jeg helt klart prøve. Så har jeg købt mig en kombucha. Det her er med elderberry and juniper. Jeg synes, man kan ikke få ret mange forskellige smage hjemme i Stockholm. Så vi må slå til her. Mm-mm. Og det sidste, vi har købt til vores frokost, er deres spicy sandwich. Tuna sandwich eller sushi sandwich ser det ud til. Camilla sagde, at den her var kendt. Så den skulle vi også prøve. Vi skulle lige prøve de to klassikere selvfølgelig. Og vi er i gang med smagsprøven. En lynanmeldelse af sandwichen, den er bestemt ikke noget værd. Den behøver man ikke købe. Den smager... Altså, risen er ikke sådan super crispy. Den er jo selvfølgelig køleskabskold. Den smager ikke udpræget sushi. Den smager meget sådan fisket. Og så er jeg ikke vild med, hvordan de har blandet laks og tun. Den er sådan lidt busy. Og smager egentlig heller ikke af særlig meget. Så i min optik, den kan du sagtens droppe. Gå efter smoothies i stedet. Camilla har lige været at vise mig Caltech, som er her. Hun studerede. Det var faktisk derfor, hun flyttede herover. Det var for at studere i sin tid. Jeg er nogen bare blevet forelsket i LA lifestyle, men jeg har glædet mig rigtig meget til at se universitetet. Jeg elsker altid, når jeg er udlandet og besøger deres universiteter, fordi som regel så er de virkelig cute. Vi kan lige gå og joke om, at Camilla og jeg vi er gået på det eneste universitet i hele verden, som er grimt. Ej, okay, Panum er fandme også grimt. Ja. Men DTU er møj ikke hyggeligt. Men det her er sgu meget hyggeligt. Ej, så er der sådan nogle fine kugler herovre. Det er også ikke lidt med molekylerne sådan i. Ej, ja, det havde jeg ikke lagt mærke til. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der sidder en skildpadde der. Det er en skildpadde hånd. Og der er en mere her. Hej, padder. Hvor hyggeligt. Are you coming? Jeg tror ikke, du har fået den. Ej, den går sgu da hurtigere, end jeg lige havde troet. Shit. Ah, hej, padder. I skal altså ikke, altså, I skal ikke ud. Det var ikke meningen. Jeg tror ikke, du kan lide Hailey Bieber smoothie. You have gorgeous skin. Så er der mere padde. Der er fandme mange. Ja. Hej. Hej. Hvor dygtig. Så dygtig. Du vil give en smoothie. Det får du ikke. Hvor dygtig.
Camillas lejlighed. Jeg har gjort mig lidt fin, fordi vi skal ud og spise i aften. Camilla, hun er lige i fitness, så jeg har gjort mig klar, mens hun er afsted, og så kan vi lige bytte badeværelse, når hun er tilbage. Men jeg har ikke filmet så meget de sidste par dage, og det er fordi, jeg egentlig har arbejdet hjemme her i LA. Jeg har haft 3 arbejdsdage mandag, tirsdag og onsdag, hvor jeg bare har siddet og arbejdet. Det er onsdag i dag, så der har ikke været sådan super meget at vise. Jeg har været på en enkelt date, hvor vi var i The Huntington Gardens, som i øvrigt er en anbefaling. Det er en kæmpestor, flot botanisk have, og vi var også på en sindssygt god japansk restaurant i området, som jeg også skriver på skærmen nu. Han var meget sød, men you know, det var just a fun thing to go out with a local. Og så har vi, jamen, hvad har vi ellers været ude at spise? Jeg tror, jeg sætter nogle clips ind, for jeg er ret sikker på, at jeg har filmet lidt. Men sorry, jeg har ikke fået vlogget så meget de sidste par dage, fordi jeg har bare haft brug for at være i nuet. Men min ferie, min rejse er ved at komme til sin afslutning. Vi skal have rigtig god mad i aften. Camilla, hun har været smart at booke os en dejlig restaurant. Vi skal på noget omakase, som jeg glæder mig helt vildt meget til. Så det er noget sushi, noget fisk, det er japansk. It's gonna be delicious, I think. Så jeg tænkte bare, at det her skulle være de afsluttende clips fra vloggen. Jeg sætter selvfølgelig maden ind, når vi er ude at spise. Og så vil jeg også bare sige tusind tak, fordi I har set med i den her vlog også. Og tak, fordi I har støttet så godt op om alt mit LA-content. Jeg regner bestemt med at filme en video, hvor jeg tester nogle af de produkter, som jeg har købt her. Så look out for that one next. Og ellers så, ja, tusind tak, fordi I har set med. Det har været så dejligt at være lidt afsted. Det har været sådan meget... Det skal jeg sige, næsten lidt ambivalent dag, fordi jeg har siddet herhjemme og, du ved, arbejdet, gjort mine ting. Men så har jeg været nede ved poolen og arbejdet, jeg har siddet på altanen og læst, og så nyt udsigten. Og det har bare været sådan, hvor har den her tur været godt for mig. Men jeg synes også, at det er lidt trist, at jeg nu skal afsted og hjem til kulden, fordi jeg må indrømme, at det varmere klima gør mig rigtig, rigtig, rigtig godt. Så det kan være, at næste gang jeg flytter, så er det til et varmere sted. Stor sandsynlighed for det. Anyway, det bliver en anden snak en anden gang. Tusind tak, fordi I har set med. Ses i min næste video. Hej!